Man se. Rubio har været og hashtag Jensen taber. Hvad? Så lige klar, sæt dig ned tilbage muren. Fuck, ikke skyde mig, din lille luder, ikke også? Fuck dig, dit bums. Kom. Push. Kom. Der er 2 mænd. En død. Kom, MC længere. Er du fucked, så bliver du bare blikket, så kører du røven. Jeg siger brokken mig. Du har ikke lavet noget på dit der, vel? Du rejser dig op. Nej, men der står en betjent ved siden af jer. Ja, det er fint. Er der fucking død, den lortepanser? Ja, hvad? Jeg skal ikke dø. Nej, de er stoppet nu. Fuck dig, dit luder, mand. Ærligt talt, ja. Hør. Fuck ham der. Taber. Milo er skudt. Død. Så. Ej, ud af bilen, begge to ud af bilen. Fuck ud af bilen. Fuck bøsse ud af bilen. Rolig nu, ja. Fucking bøsser, mand. Altså, hvad laver I? Fucking luder, mand. Hvor er du henne? Ind ned. Fucking what's happening, vel? Så... Nede i mirror. Tror det stikker poppet. MC der lige har fløjet. MC også. Ja, vi har skudt en af dem. Vi har skudt en med pige. Hvad du der med? Er du klar, eller bror? Ja, jeg er klar, kom. Skud så, vi lurer! Hallo, din red nisse. Fucking beluder, mand. Fucking det sidste ud. Men det er der. Han er oppe. Oh, sorry, fuck. Hallo! Er det der? Ikke skud! Indad. Men det er fordi, jeg har et talent. Jeg kan lyde som en lille dreng. Vil du høre? Lad nu være. Jeg siger til dig, du skal lade være. Så lad nu være, men når jeg siger det til dig. Lad være, jeg synes bare, det jeg siger til dig. Det er stille og roligt, og jeg Bare prøv at tage mit dæk, så viser jeg dig. Satis, hør her, din lille luder. Nu skal du høre her, din fucking pikantelope er en fucking dreng at høre på. Det vil blive træt af at høre på din lille luderstemme. Kan du høre, det er din fucking lille hund. Hvad tror du, det er din lille luder, mand? Kom her, jeg skal ud og klippe ham der. Kom her. Jeg kan ikke skyde. Hvis du kører, så Kør da, Eddie. Prøv at køre. Tæt, prøv at køre. Kom nu ud af bilen. så kom fucking ud. Er det så fucking svært, eller hvad? Hallo, mand! Okay, hvis du giver mig... Resten af lakse, ja. Hvad laver du så nu? Jeg fik opgave for at man skal ned i lufthavnen, skal dernede. Jamen, hvad har du ellers lavet efter de gik? Efter de gik, kan jeg bare ned til mit lager, og så skal jeg ned og finde det ind. Nå, Jeg prøver at optimere park og til husen. Er det en ordre, I har fået på, I skal lægge jer til at sove? Ja, det når jeg fik vip, så. Hvorfor sov du så Men, ikke? jeg gider jo ikke efter ham jo, altså. Hvorfor skal jeg ligge os, fordi han... Ja.
Ja, send en GPS. Ja, det var ikke.